kører vi langs med Mosel på vores venstre side. Og planen er i dag at køre mod Rüdesheim, men ikke helt til Rüdesheim. Vi tager den nok på den anden side af Rhinen, op mod Koblenz. Men vi skal lige finde ud af, hvor langt vi gider at køre i dag, og om vi kan finde et godt sted. Og så er vi jo desværre løbet tør for gas, så vi skal også finde et sted, hvor vi kan få gas på. Det er ikke en autocamper-tur uden lidt udfordringer. Vel? Det. Der skal vel spændingen til gas. Så er fruen sat på opgaven med at prøve at finde gas. Et sted, hvor vi kan få gas på. Og det er jeg ikke så velbevandret i. Nå, så holder vi lige her og prøver sammen at finde ud af, hvordan vi finder den nærmeste gasstation. Det kunne se ud, som om den er 13 km væk af den her vej, der hedder 327. 50 på nuværende tidspunkt. Skal vi prøve det? Hr. Poulsen. Ja, det gør vi. Det er det, vi gør. Endelig fandt vi en Aral, der havde autogas. Så nu må vi se, om vi kan få gas på. Nu prøver vi, om vi kan finde ud af at se, om den er fyldt eller tom. Det er fandme ikke særlig nemt. Hvor skal man se på? Prøv at pege dig ind, Tommy. Det er en måler, der er grøn. Jamen, synes, sagde du ikke også, den var grøn før? Jo, der stod den faktisk på, som om der var 12. Nu er den lige startet med at være grøn, måske. Ja. Før der var slut med at være grøn. Ja, det kan selvfølgelig godt være. Ej, det ville altid være nemmere at have noget, man kunne tjekke på sin telefon. Så fandt vi pladsen ved Rhinen. Vi kan vist ikke komme tættere på. Ikke uden for våde fødder. Nej. Og jeg har trukket håndbremsen. Ja, det var godt. Og det var trukket den rigtig forsvarligt. Ja. Godt. Og sat bilen i første gear. Måske. Ej, Det er bedre at sætte i bakgear. Vi må hellere gå hen og betale hen i... Det er en ganske almindelig parkeringsplads i Bingen, som ligger over for Rüdesheim. Man skulle trække en billet her med den her Parkscheinautomat, og det er en fuldstændig almindelig parkeringsplads. Med næsen lige ud i Rhinen, en jernbane op bagved, så kan man ikke leve med den støj, så er det ikke her, man skal holde. Ja, vi fik den sidste plads. Derovre på den anden side, der ligger Rüdesheim. Og vi har altså holdt os på den her side af Rhinen. Det er godt nok noget af en lang båd, der lige ligger her. Dem har vi set mange af sejle forbi. Det er faktisk og helt derovre bagved. Derovre, der ligger der noget, vi tror er sådan en slags flodkrydstogsbåd. Og så er der ellers bare marker med vin. Nu ligger den fra, hvor den lå fast før. Og gør sig parat til at sejle. En flot, lang båd.
Ja, det er altså lidt sjovt at følge med i det her. Det kan man da godt bruge en del tid på. Ja, det er jo ikke så dum en udsigt til ens morgenkaffe. Jeg tror ikke, Tommy han er helt tilfreds med lydniveauet. Vel? Hvad for net af dem? Toget eller skibene? Ja, jeg tror, det er mest togene, du har brokket det er over. De larmer rigtig meget. Men ellers så er her da dejligt. Vedende. Hvis de tog, de lå være med at køre, så kunne vi godt ligge her et par dage. De startede klokken 5 morges Okay. Ja, der sov jeg. med mange tog. Og så her lige over for den berømte Lorelei-klippe, som forstyrrede sømændene, og hvor de sirenerne sang, gjorde vi holdt ved Vinotek Lorelei. En fin lille butik med en lille café og udsalg af vin. Ja, har vi selvfølgelig købt lidt Riesling. Vi fik lov at smage det først. Det smagte virkelig dejligt. Så nu glæder vi os til, at jeg skal sidde et sted udenfor med et glas Riesling. Her holder vi. Og betalt 10 euro for en overnatning. Her er vand og tømningsmuligheder. Så det er jo fint nok. Måske ikke det mest charmerende sted at overnatte, men hvad? Alle pladserne nede tæt på Rhinen er selvfølgelig optaget, så vi var nødt til at nøjes med at holde heroppe i bagerste række. Det er også okay. Ja, vi ved faktisk ikke rigtig, hvad det er, det her. Men det er jo så Rhinen, vi stadigvæk er ved.
Så vi bliver ret fascineret af de der kæmpe store både, der sejler på Rhinen. Og vi snakker en del om, hvorfor er der så mange, der sejler med gas, og hvor de sejler fra og til. Det er ikke godt at vide. Jeg var altså heroppe. Det er lidt sjovt at have sådan et monument her, som efter at have været toldsted nu er blevet til sådan et mindesmærke for faldne i begge verdenskrige. Det er Merete til venstre, siger Tommy. Haha. Vi ved ikke rigtigt, om kvinden er en bestemt kvinde, eller symboliserer et eller andet. Jeg ved, hvad hun kigger ud på. Hun kigger ud over Rhinen selvfølgelig. Ja, det er så den autocamperplads, vi har fundet. Som også ligger ned til Rhinen, men er noget mere fyldt. Og noget mere trafikeret end den, vi lå på sidst. Til gengæld så går jernbanen over på den anden side af Rhinen. Og her er så sådan et bolværk. Som er bygget mellem 1659 og 1661. Og som har været brugt til sådan et slags toldsted. Vi er kørt væk fra Rhinen. Nordvest for Bonn finder vi denne hyggelige lille by. Vi er her ved Bad Münstereifel. Sydvest for Bonn. En sjov lille gammel by med en ubrudt bymur hele vejen rundt. Vi må lige ind og kigge lidt på den gamle by. Det er virkelig nogle hyggelige gader her i den her by. Og et sjovt maleri. En brillemager der. Kommer vi vist ned til torv. Nu kommer vi vist ned til en slags torv eller sådan noget, gør vi ikke det? Til højre en gul bygning af et gymnasium. Og til venstre står der Brauhaus, men det er ikke sådan lige at se, at det skulle være et bryggeri. Jeg tror, det er den her vandfontæne herovre, der bliver betegnet som
byens midtpunkt. C. Tommy købte sig lige en t-shirt. Og her løber vandet så lige igennem byen. Kan jeg vide, om det var her, man fik sit drikkevand fra i middelalderen? Det har nu da ikke været så voldsomt sundt. Det må være den anden ende af byens bymur. Her er så bygget en restaurant ind i et tårn her. Der er virkelig net her. Pænt og velholdt og rent og hyggeligt. Den by kan vi da godt anbefale et lille besøg i. Jeg lægger som sædvanligt et link i beskrivelsen af filmen. Her lige ved indgangen til Altstadt er der så sådan et spiseområde her. Og så en masse outlet af alle de fine varer. Den der flotte food truck der, som næsten ser helt futuristisk ud. Den står i skarp kontrast til det gamle tårn bagved. Det er faktisk lidt sjovt. Her sidder vi og får hver sin iskolde cola. Skål. Og så her lige i udkanten af byen har vi tjekket ind på den her wohnmobilstellplads ved et svømmebad. Jeg vil sige, prisen er lige i overkanten. Vi gav 18 et eller andet. Det er den faktisk ikke værd. Jeg kan godt herhen, inden man kører, kan man tømme, men man skal betale, hvis man skal have vand på. Der er jo ikke noget luksus her, altså. Det er sådan lige i overkanten. Men byen er bestemt værd at besøge, så jeg ved ikke, om man kan finde et sted andet. En parkeringsplads eller noget i nærheden, hvor man kunne holde. Det er nok ikke helt nemt. Vi har fundet en parkeringsplads her i Hartrawald, som er uden for en lille by, der hedder Waldnil. Og vest for Düsseldorf. Vi har simpelthen brug for at finde et sted, hvor der var fred og ro og ingen andre, bare stille parkeringsplads. Og gerne gratis. Man bare kunne slappe af en dags tid, inden vi kører videre nordpå og hjemad. Det her er et meget fint område. Parkeringspladsen består af sådan 4 mindre dele.
Og folk, det sydlige folk kommer herud efter arbejde og går en tur og lufter deres hund. Vi holder deroppe. Det er sådan en lille aflukke. Næsten for os selv. I formiddag kom der en ung mor med en lille tumling og en lille hest bagi. Så tog hun hesten ud, og ungen fandt selv ud af at tage ridehjelmen på. Så gjorde de hesten klar, og nu er de draget afsted på en ridetur. Det er da mega hyggeligt. Når vi er forskellige steder rundt omkring, så kan vi godt lide at kigge på fugle. Især er vi lidt optaget af de store rovfugle. Men vi synes faktisk også, det er sjovt at prøve at finde ud af, hvad det er for nogle fugle, der er i det område, hvor vi er. Så det bruger vi en app, som hedder Merlin Bird. Måske kender I den. Den ligger her på min telefon. Og når jeg så vil finde ud af, hvad det er for nogle fugle, der er her, så skal jeg jo så trykke på mikrofonen der. Så lytter den efter fugle. Og der var en bogfinke. Og en munk. Og en solsort. Og en grønsanger. Den er rigtig sjov. Og hvis man så lytter godt efter, så markerer den op dem, den kan høre tydeligst lige i øjeblikket. Den kan anbefales, hvis du bare er en mindste smule interesseret i sådan noget. Hvis du vil høre mere om en lidt spooky oplevelse, vi havde på den parkeringsplads, og hvis du vil høre mere om vores tur hjemad og de sidste pladser og de sidste udfordringer, så må du se med om en uge. Vi gemmer nemlig den allersidste del af turen til næste uge. Det bliver en del 5 af vores tur rundt i Tyskland. Tryk på abonner-knap, giv os et like eller send os en kommentar. Det bliver vi rigtig glade for.